Og nu står vi til søs med DOI's fiskegruppe. De havde nemlig arrangeret noget, der mindede om en fiskemaraton. Det startede kl. 24 om aftenen, men Munkebo Lokal TV var af lystekniske årsager nødt til først at starte optagelserne kl. 4. Fredag og lørdag den 25. og 26. april afholder DOI Munkebo Fiskefestival. Jeg har været nede og finde min gamle fiskestang frem, og så har jeg fundet mit fiskeudstyr. Nu skal jeg bare ned til kiosken og have mig et fiskekort. Det er et rigtig grimt vejr i dag. Fiske. Det er kl. 12, men desværre kan jeg ikke starte helt fra starten, for vores kamera kan ikke filme i totalt mørke. Derfor starter vi kl. 4, og jeg vil virkelig håbe, at vejret det bliver lidt bedre, for nu går jeg nemlig ind og køber mit fiskekort til 30 kroner. Jeg vil gerne købe et fiskekort. Nu er jeg hernede ved Bosbro. Klokken er omkring 5 om morgenen. Det er 4 grader udenfor, og der blæser en lille svag vind. Jeg har aftalt, at jeg skal mødes med en, der hedder Flemming Sørensen, og jeg skal mødes med ham her ved Bosbro. Klokken er nu cirka 10 minutter i 5 om morgenen, og vinden er lidt tiltagende. Den er dog ikke kraftigere, end båden stadig beslutter sig for at sejle ud. Munkebo Lokal TV fik lov til at sejle med i denne båd. Udover Lokal TV var der 5 meget entusiastiske lystfiskere i alt 3 både. Det er friheden, at du kommer ud, og du kan komme totalt fra. Der er ikke nogen, der stresser med dig eller noget. Det er lækkert at være i naturen. Jeg har været lystfisker de sidste 20 år, og min mor var over ved en frisør, og så hendes mand fisket. Og så var jeg med over at se det, og så blev jeg fascineret af hans fiskestik og sådan forskelligt. Største fisk, det er vel nok dem, vi tager. Ja. Der er jo ingen beviser for, hvor store de har været. Vi tager også store fisk. Ja. Men vi har oplevet her på fjorden sorte svaner. Der lå simpelthen en sæl og kiggede på os. Og er der en sæl? En sæl. Ja, og det vil jo sige, at er en sæl, så er der vild panik i ørerne, fordi den vil jo også godt have en fed øre. Men så fik vi til gengæld den oplevelse, jamen så ligger vi og kigger på sælen i stedet for. Det er ikke afgørende, at vi får fisk i båden. Det er oplevelsen, når vi er ude at fiske. Da jeg åbnede kassen med mit medbragte fiskeudstyr, ja, så trak de mere erfarne lystfiskere temmelig meget på smilebåndet. Jeg synes, de ser da meget fine ud, de her kroge, I har med. Ja, altså hvis du skal ud og fange små, hvad hedder sådan nogle karper eller sådan noget der, så kunne det da godt være, at det der kan bruges. Så det der, det, hvis vi skal ud og fange flappe, så kan det selvfølgelig også bruges. Nå. Den der, det er, hvis vi skal ud og pille torsk, men det er jo ikke rigtig nogen af de dele, vi laver lige i dag. Nej. Okay. Der er en lille chance med den blanke, du har liggende hernede i bunden. Men, der kunne godt være en sønne fisk, der bed på det. Hvis der var hornfisker eller noget her, så var den der sikkert ikke så dårlig. Nå. Ellers så kan jeg ikke rigtig se, hvad du skal bruge resten til. Nå. Er det en fisk, eller er det bunden, jeg har fanget? Jeg var lige ved at skrue min åbning op til en enormt stor fisk. Det kræver vist lidt mere øvelse, det her. Det er faktisk ret svært at få den her krog til at flyve ordentligt og sted. Så rimelig nemt ud, da han gjorde det med mig. Nu prøver jeg lige igen her. Flyv! Ja.
Nej, det lykkedes mig altså ikke at fange noget i går. Det skulle da lige være bunden. Men i dag er det lørdag den 26. Klokken er omkring 11, og det vil sige, der er indvejning for fisk. Der er rigtig mange, der har fanget noget, og jeg vil faktisk tro, at jeg er den eneste med fiskekort, der ikke har fanget noget i dag. Jeg har fået en torsk på knap 5 kilo. Knap 5 kilo, er det rekorden hernede i dag? Nej, det er det ikke. Den er på 5,1. Hvordan har du det med, at du ikke har slået rekorden? Jamen, det har jeg det ganske udmærket med. Du er ellers ryg for at være en af dem, der har rigtig mange af de store. Ja, det hænder en gang imellem. Men nogle år så er vi heldige, andre år så er vi ikke heldige. Havde du håbet, at du kunne fange en rigtig stor fisk, så du kunne vinde? Ja. Er du tit med til det her? Det tror jeg. Det ved jeg ikke. Det er jeg næsten hver gang. Ja, okay. Synes du, det er sjovt? Ja. Hvordan? Der sker mange sjove ting. Hvad er det, du synes, der er så sjovt ved at fiske? Man kan fange, og så kan man spise fiskene. Kan du godt lide fisk? Mm. Nu er indvejningen og derved også dagen ved at være slut. Det vil sige, at de lystfiskere, som ikke fik fanget en rigtig stor fisk, ja, de må vente til næste år. Nu er det nemlig tid til præmieoverrækkelse. Danne og Maja, det er en vandrepokal også fra Munkebo Kommune. Vinderen af Munkebo Fiskefestival 1997 blev Andreas Poulsen. Han står her nummer 2 fra højre i billedet. Hvis du ønsker at deltage i DOI's Fiskefestival 98, så kan du kontakte fiskegruppen på DOI.